Han snyder ham bare. Jax, du kan klare til at tage noget mad, så får vi kæft. Det er små og magne for million dollars. Jeg vidste det, man kalder fuck. To gange. Der er en, der holder lang. Et eller B her. Jeg tager noget Dragon Lord. Fuck, han snyder ham. Jax, du klarer til at tage noget mad for mig. Sådan er lidt højere. No, man. Jeg tog prefire ham. Og så er der en, der går ind i Chris. Der er en, ja. Der kan jeg ind. No way. No way. Nice. No way. Nice work, everyone. Kan du give? Send bare trade-offer.